Installationsvejledning til mobiltelefonbælste F18. Monter først J-formet støtten på ventilationsgalleriet. Rul derefter og skru fast det ordentligt. Skru derefter af midten på bagsiden af telefonstøtten. Placer derefter det på J-formet støtten. Tryk hårdt på telefonstøtten indtil det klikker ind i den runde ende. Skru derefter fast midten på bagsiden. Efter installation plus tryk på åbningsknappen. Uregelmæssig rotation er lig med installationsfejl. Efter installation plus tryk på åbningsknappen. Uregelmæssig rotation er lig med installationsfejl. Tryk på åbningsknappen igen for at bekræfte installationen. Installationsmetode for sugeoperationen af F18 mobiltelefonbælste. Placer det på en glidende overflade og tryk på fastgørelsesklappen. Placer midten på bagsiden af støtten på kugleledpladen. Tryk hårdt på støtten indtil den er fastgjort. Derefter skru fast midten. Rul støtten 2 gange til højre for at genstarte den. Test funktionerne for åbning, lukning og rotation. Tilslut en kompatibel opladningskabel til enden. Tryk for at åbne. Placer telefonen. Den fastgøres automatisk. Udstyret med trådløs opladning til mobiltelefoner. Aktiver 90. Vandret rotation med et enkelt klik. Opstår der problemer med installation eller brug? Kontakt straks kundeservice for en tilfredsstillende løsning.